Voldemort vs. Potter. Jeg tager lige den her ting tilbage. Du har dræbt Nicky, men der skal 6 ting for at besejre Voldemort! Ingen vinder over Voldemort. Kom, Nicky. Vi skal afsted. Så vi kan se, at der er 46. Endelig har jeg dræbt dig. Nej. Slet lige. Det der spil der, matematik. Spil. Ikke nu. Gustav, hvad bruger I tæppe til noget særligt, eller hvad? Fordi... Ja, men det skal jeg så finde ud af. Nej. Det er ikke mere. Nicky! Når han har slået Nicky ud af hånden, og jeg er bare sådan... Og så han der sådan... Ja, og så gør du sådan her, sådan bag, så gør jeg sådan her bag kappen, ikke? Sådan, ej Jonas, du filmer. Jonas,